Dagen før brylluppet er altid travlt, sagde de. En blanding af lykke, nervøsitet og frygt. Jeg havde aldrig følt mig så bange, som jeg gjorde den aften. Danmark var koldt, og vinteren så ud til at gøre natten endnu mørkere. Der var kun en dag tilbage for Rodrigo, og jeg besejlede vores kærlighed. Han har altid været mit livs kærlighed, manden jeg ville blive gammel med. Men da jeg ankom til palæet til de sidste forberedelser, følte jeg noget mærkeligt. Jeg var omgivet af familie og venner, men jeg følte mig alene og fortabt, som om noget ventede på mig i skyggen. Midt under fejringen mødte mine øjne min svigerfars, Alaus. Han var alene i hjørnet og så på mig med et gennemtrængende blik. Jeg tænkte aldrig på ham på en anden måde, men i det øjeblik løb der et gys gennem min krop. Det var ikke ligefrem en frygt, men en forbudt og foruroligende attraktion. Jeg prøvede at ignorere det, overbeviste mig selv om, at det bare var nerver. Men som natten led, føltes det som om, at noget inde i mig vågnede. Alvaro så på mig på en måde, som jeg ikke kunne forstå. Det var, som om han ville fortælle mig noget, men stilheden mellem os var stærkere end nogen ord. Med hvert nyt udseende voksede der en uudholdelig spænding mellem os. Den nat, alene på mit værelse, kunne jeg ikke sove. Billedet af Alvaro forlod aldrig mit sind. Hver gang jeg lukkede øjnene, så jeg hans ansigt, hans blik, det mysterium. Og så, uden at være klar over det, kom jeg i tvivl om, hvorvidt jeg virkelig var klar til at blive gift. Rodrigo elskede mig, men den foruroligende tvivl ville ikke forsvinde. Skyldfølelsen invaderede mig, men den tiltrækning, jeg følte for Alvaro, virkede som en hemmelighed, som jeg ikke længere kunne skjule. Den store dag kom endelig, men jeg følte mig fortabt i travlheden. I Danmark gør vinteren luften tyk og kold, og selv med al færden af gæster og forberedelser følte jeg mig tom. Indeni var der noget, der fortalte mig, at den dag ville ændre mit livs kurs for altid, og ikke helt som jeg forventede. Mellem smilene og samtalerne havde jeg brug for et øjeblik for mig selv. Jeg fandt en afsondret gang og lænede mig op ad væggen, trak vejret dybt og forsøgte at organisere mine tanker. Det var da jeg så ham igen. Alvaro var der i den anden ende af korridoren og så på mig. Jeg mærkede de samme kuldegysninger som aftenen før. Han gik langsomt hen imod mig, uden at se væk, og min puls tog fart. Har du det godt? Spurgte han med lav og fast stemme. Jeg nikkede med en let bevægelse, uden at vide præcis, hvad jeg skulle sige. Vi var der, så tæt på, at jeg ikke kunne bevæge mig. Alaus blik var intenst, som om han kunne se hver eneste tanke, der pinte mig. Hvorfor havde jeg det sådan omkring ham? Sekunderne trak afsted, og stilheden mellem os blev næsten uudholdelig. Hver del af mig skreg, at jeg skulle komme derfra, men mine fødder føltes rodfæstet til jorden. Han løftede hånden, og et kort øjeblik troede jeg, at han ville røre ved mig. Men han stoppede halvvejs, et gådefuldt smil dukkede op på hans læber. Jeg føler, at du er nervøs, men tro mig, alt vil være godt, sagde han med en selvtillid, der syntes at skjule en hemmelighed. Og med et sidste blik gik han væk og efterlod mig der alene, fordybet i en følelse af lyst og frygt. Jeg vidste, at noget var ved at ske, men jeg kunne ikke forudsige, hvor det ville tage mig hen. Ceremonien var ved at starte, men for mig var alt forvirrende. Den upåklagelige dekoration, sangene vi valgte med så stor omhu, blomsterne. Det var som om alt var ude af fokus. Mine tanker blev overtaget af Alvaro og det foruroligende blik. Han var udenfor, blandt gæsterne, og hver gang jeg kiggede væk fra ham, følte jeg en blanding af skyld og tiltrækning. Rodrigo smilede til mig, da jeg ankom til alteret, men jeg kunne næsten ikke holde hans blik. Jeg vidste, at jeg gjorde noget forkert, at jeg skulle fokusere på ham og den kærlighed, vi byggede sammen. Men Alvaro, med det fjerne blik og samtidig så nærværende, fik mig til at miste kontrollen over mig selv. Hvert ord i vores løfter føltes som en vægt, som om, på samme tid som jeg sagde, at jeg ville være tro mod Rodrigo for evigt, var en del af mig allerede ved forråde ham. Alvaro var der, hans blik brændte mig indeni, og alt hvad jeg kunne mærke var en blanding af eufori og skyldfølelse. Jeg prøvede at skubbe disse tanker væk, for at huske al den kærlighed Rodrigo altid gav mig, men det virkede ubrugeligt. Ved afslutningen af ceremonien, mens alle fejrede, kiggede jeg et øjeblik efter at isolere mig igen. Inderst inde håbede jeg, at Alvaro ville følge mig, at det mystiske blik ville forvandle sig til noget mere. Og som om han vidste præcis, hvad jeg ville, dukkede han op ved siden af mig, i den samme gang, hvor vi mødtes tidligere. Han rykkede tættere på, og luften mellem os føltes elektrificeret. Tillykke, min kære, sagde han med et smil, der gjorde det klart, at der var noget på vej. Jeg vidste, at dette ville være det afgørende øjeblik, men jeg var villig til at risikere alt. Og i det øjeblik, begyndte grænsen mellem rigtigt og forkert at forsvinde. Festen var livlig, fuld af smil og musik, men for mig føltes det, som om det foregik miles væk. Jeg var opslugt af tanker, fast i den nye hukommelse med Alvaro, som insisterede på at optage mit sind. Rodrigo var ved min side, men jeg følte mig følelsesløs. Hver gang vores øjne mødtes, bankede mit hjerte hurtigere.
Forvirringen overtog mig. I et øjebliks skødesløshed lykkedes det mig at flygte til en afsondret hag, hvor den danske vinters kulde skar sig ind i min hud og holdt mig vågen. Jeg var alene, men ikke længe. Jeg følte et nærvær bag mig, og jeg vidste, før jeg overhovedet vendte mig om, hvem der var der. Du burde fejre, hørte jeg Alaus stemme, dyb og engagerende. Han nærmede sig langsomt, hvert skridt øgede spændingen mellem os. Jeg prøvede at sige noget, retfærdiggøre min tilstedeværelse der, men ord svigtede mig. Der var ingen forklaring på, hvad jeg følte. Han stoppede helt tæt på, og varmen fra hans nærvær stod i kontrast til kulden omkring os. Alvaro løftede sin hånd og rørte ved mit ansigt med en mildhed, jeg ikke havde forventet. Hele min krop frøs ved berøring. Grænsen mellem rigtigt og forkert forsvandt, da afstanden mellem os blev mindre. Før jeg nåede at reagere, mærkede jeg hans læber på mine. Kysset var betagende, fuld af en intensitet, som jeg aldrig havde forestillet mig. Et sekund forsvandt al skyldfølelse. Jeg blev taget af øjeblikket, af den forbudte berøring, af det begær, jeg havde undertrykt så længe. Da vi trak os væk, faldt vægten af det, vi havde gjort, hårdt på mig. Han holdt mit ansigt og kiggede ind i mine øjne. Det er vores hemmelighed, hviskede han, inden han gik væk og efterlod mig alene med nattens kulde og varmen fra min skyldfølelse. Den nat markerede begyndelsen på en mørk hemmelighed, en som nu delte mit liv i to. For alle andre var jeg den nygifte kone, der strålede ved siden af Rodrigo. Men indeni havde noget ændret sig. Skyldfølelsen opslugte mig, men mindet om det kys med Alvaro var som en forbudt flamme, der nægtede at gå ud. Hver gang vores øjne mødtes, var det, som om vi delte en tavspagt. Alvaro fortsatte med at opføre sig som den seriøse og reserverede mand, alle kendte, men for mig var han nu en person, der kendte en del af mig, som jeg aldrig ville afsløre for Rodrigo. En hemmelighed, der kunne ødelægge alt. I ugerne efter syntes Rodrigo at indse, at der var noget galt. Han spurgte mig blidt og lagde mærke til min fjerne adfærd. Hvert spørgsmål, hvert nysgerrigt blik fra ham, fik skyldfølelsen til at veje endnu mere. Jeg prøvede at opføre mig normalt, men den nats spøgelse forfulgte mig. En dag tog Rodrigo sagen op og sagde, at det virkede som om, jeg skjulte noget. Det er bare træthed fra brylluppet, svarede jeg og fremtvang et smil. Men sandheden var, at mit sind var delt mellem ham og Alvaro. Og jo mere jeg forsøgte at skjule det, jo mere syntes hemmeligheden at slå rod. En aften, under en familiemiddag, mødtes vores øjne igen, og Alvaro smilede på en diskret, men meningsfuld måde. Det var i det øjeblik, jeg indså, hvilken magt han havde over mig. Vi blev forenet af en forbudt tiltrækning, et ønske, der ikke burde eksistere, men som nu dominerede mit hjerte. Mens Rodrigo snakkede glad, følte jeg, at jeg var på kanten af et afgrund. Jeg vidste, at hvis jeg ikke kontrollerede dette, kunne jeg miste alt. Men den medskyldige tavshed mellem Alvaro og mig var uimodståelig, og hver dag voksede vægten af forræderi. Ugerne efter brylluppet var tavs tortur. Hvert øjeblik med Rodrigo mindede mig om den skyld, jeg bar. Jeg følte mig fanget af en mørk hemmelighed, og Alaus tilstedeværelse ved vores familiesammenkomster var en konstant påmindelse om, hvad vi havde gjort. Med hvert smil fra Rodrigo steg vægten af det, vi gemte, og jeg spekulerede på, hvor længe vi ville være i stand til at holde det hemmeligt. Rodrigo var en omsorgsfuld mand, og trods alt elskede han mig dybt. Måske var det denne nærhed, der fik ham til at bemærke, at noget var galt. Han begyndte at stille spørgsmål, og jeg mærkede, at angsten steg, hver gang han nævnte sin far. Rodrigo, selvom han var diskret, bemærkede min tøven og ubehag, da Alaus navn dukkede op. Han, som altid havde stolet på mig uden spørgsmål, viste nu subtil bekymring. Er alt okay mellem dig og min far? Jeg lagde mærke til, at du har undgået at se på ham, spurgte Rodrigo en aften uden at vide, at hans spørgsmål fik mit hjerte til at stoppe et øjeblik. Jeg forsøgte at smile og sige, at det bare var et indtryk, at brylluppet og den nye rutine trætte mig. Men han kendte mig for godt, og jeg kunne se tvivlen i hans øjne. Møder med Alvaro blev endnu mere risikable. I et af disse øjeblikke trak jeg mig til et afsideshjørne, væk fra alle øjne, og hviskede, at vi skulle være forsigtige. Hvis Rodrigo finder ud af det, mister vi alt, sagde han med et alvorligt ansigt. Der var dog noget i hans øjne, der gjorde mig usikker. Det var, som om han nød faren, den leg, vi var kommet ind i. Rodrigos mistillid begyndte at blive til frygt for mig. Hver gang han kiggede spørgende på mig, følte jeg, at hemmeligheden var ved at blive opdaget. Men på samme tid var styrken af ønsket, der knyttede mig til Alvaro, uudholdelig. Jeg vidste, at jeg skulle vælge, men sandheden var skræmmende. Tingene var ved at komme ud af kontrol. Rodrigo virkede mere og mere mistænksom, og jeg blev mere og mere desperat. En dag fandt han et lille læbestiftmærke på Alaus skjorte, noget der bestemt ikke tilhørte hans mor. Rodrigos udtryk, da han fortalte mig om dette, var ren vantro. Jeg følte mit ansigt bleg, men han kommenterede ikke på det tidspunkt. Han så bare min reaktion,
og jeg indså, at tråden af tillid begyndte at bryde. Den nat var jeg alene på vores værelse og reflekterede over, hvordan jeg nåede dertil. Hvorfor kunne jeg ikke modstå fristelsen? Alvaro var bare far til den mand, jeg elskede, men han blev en besættelse. Spændingen var så intens, at vi næsten ikke kunne se på hinanden under familiemiddag, og hver lille gestus syntes at bære en hemmelighed på grænsen til at blive afsløret. Rodrigo begyndte at undersøge nærmere og indså, at noget ikke stemte. Han lagde mærke til min tøven, de undskyldninger, jeg kom med for at undgå bestemte samtaler, og den kulde, som jeg utilsigtet overbragte til ham. I et øjebliksmod besluttede han at konfrontere sin far direkte. Er der noget, jeg burde vide om dig og min kone? Spurgte han med et fast og skarpt blik. Alvaro forklædte det godt, men nervøsiteten var der. Han benægtede selvfølgelig alt og sagde, at Rodrigo forestillede sig ting. Konfrontationen vækkede dog noget hos Rodrigo, som blev endnu mere opmærksom på vores adfærd. Jeg vidste, at jeg skulle handle hurtigt, ellers ville alt falde fra hinanden. Jeg var på randen af sammenbrud, og skyldfølelsen lod mig ikke længere sove. Jeg vidste, at når det først blev opdaget, ville skaden være uoprettelig. Og alligevel, hver gang jeg så Alvaro, fik lysten mig til at glemme faren. Den nat, alene på vores værelse, mærkede jeg vægten af den beslutning, jeg snart skulle stå overfor. Tilstå eller leve evigt med frygten for at blive opdaget. Den uge var et mareridt. Rodrigo virkede mere og mere fast besluttet på at opdage sandheden, og jeg virkede tættere på at miste alt. Han begyndte at være opmærksom på detaljer, der tidligere var gået ubemærket hen, såsom mine spændte smil og de fortvivlede blikke, som jeg forsøgte at undgå i Alaos nærvær. Sandheden var ved at eksplodere, og jeg følte, at der ikke var nogen vej ud. En nat kom Rodrigo tidligt hjem og fandt min mobiltelefon ulåst på bordet. En utilgivelig glidning fra min side, men måske var det skæbnen. Han så en besked fra Alvaro, kort, men fuld af mening. Vi er nødt til at tale. Det haster. Det var nok til at smuldre hele facaden. Jeg forsøgte at vedligeholde. Jeg har brug for, at du fortæller mig sandheden, sagde Rodrigo med lav stemme, men fyldt med en smerte, jeg aldrig troede, jeg ville forårsage. Jeg prøvede at lyve, at aflede, men han vidste det allerede. Udseendet af hjertesorg og forræderi i hans ansigt var uudholdeligt, og i det øjeblik indså jeg, at alt, hvad vi havde bygget sammen, var ved at falde fra hinanden. Da Rodrigo konfronterede Alvaro foran hele familien, var atmosfæren en absolut chok. Jeg var lammet, ude af stand til at sige et ord. Rodrigo gav mig et sidste blik, før han gik, og i ham så jeg inde på den kærlighed, vi engang delte. Der var ikke mere tillid, ingen flere undskyldninger. Bare sandheden, smertefuld og ødelæggende. Jeg stod der, alene, omgivet af blikke af dømmende og misbilligelse. Alvaro kiggede i tavshed på mig, men jeg kunne ikke længere se den samme mand. Den forbudte tiltrækning havde ødelagt ikke kun mit ægteskab, men også min egen selvrespekt. Det liv, jeg vidste, var forbi, og alt, hvad jeg havde tilbage, var at fortryde mine valg. Efter eksplosionen af åbenbaringer blev mit liv tomt. Rodrigo gik uden at se sig tilbage, og jeg vidste, at jeg aldrig ville se den mand, jeg elskede så højt igen, med de samme øjne. Afslutningen på vores ægteskab var en grusom og definitiv dom, og det eneste, jeg stod tilbage med, var ekkoet af min fejltagelse. Alvaro gik hurtigt væk, uden løfter eller fortrydelser. Inderst inde havde han altid kalkuleret, og nu hvor hemmeligheden var blevet afsløret, virkede han ikke længere interesseret. Dagene efter var fuldstændig isolation. Venner, som engang var en del af mit liv, undgik mig. Selv de familiemedlemmer, der støttede mig under ægteskabet, var nu fjerne, chokeret over forræderiet. Jeg følte mig fanget i et net af dårlige valg og fortrydelser, som aldrig ville forsvinde. Rodrigo gjorde intet forsøg på at skjule sin smerte, men han var en karakterfuld mand, og trods alt bevarede han sin værdighed. Han gik bare væk og gjorde det klart, at vores historie var slut. Sidst jeg så ham, var han hjemme hos sine forældre og pakkede det, der var tilbage af vores minder. Da vi krydsede gangen, mødtes vores øjne en sidste gang, og i det blik var der ikke længere nogen kærlighed eller smerte, bare en kulde, som jeg forårsagede mig selv. Mit ry var ødelagt, og uanset hvor meget jeg prøvede, kunne jeg ikke undslippe minderne. Alaos kys, ønskede jeg følte, alt virkede latterligt og tomt nu. Jeg spurgte mig selv utallige gange, hvordan jeg kunne risikere så meget for noget, der faldt fra hinanden så hurtigt. Det var som om en del af mig sad fast i et øjeblik, der aldrig burde have været. Alene kunne jeg kun se konsekvenserne af det, jeg gjorde. Men smerten var dyb, og ensomhed virkede som den pris, jeg var bestemt til at betale for resten af mit liv. Månederne gik, og livet fortsatte sin gang, selvom skyld og fortrydelse var mine konstante ledsagere. Gaderne i den lille danske by, der engang var fyldt med glade minder med Rodrigo, virkede nu kolde og øde. Hans tilstedeværelse var stadig stærk, som om hvert hjørne rummede et stykke af vores historie, en smertefuld påmindelse om, hvad jeg ødelagde med mine egne valg. Jeg reflekterede dybt over alt,
hvad jeg gjorde. Det var for sent at bede om tilgivelse, men fortrydelse fik mig til at se, hvor blind jeg var i Abel. Jeg besluttede at forlade byen, prøve at starte på en frisk væg fra de øjne, der fordømte mig. Inden jeg tog afsted, skrev jeg et brev til Rodrigo. Jeg vidste, at han måske aldrig ville læse det, men det var min måde at frigive de ord, jeg aldrig havde mod til at sige. I brevet indrømmede jeg mine fejl, min svaghed, og hvordan jeg fortrød hver beslutning. Jeg afleverede brevet til hans forældres hus og gik videre. Jeg vidste, at jeg ikke kunne ændre fortiden, men jeg havde brug for at finde en måde at komme videre på og måske tilgive mig selv. De fejl, jeg lavede, var store, men det liv, jeg stadig havde foran mig, krævede, at jeg forsøgte at genopbygge det, selvom jeg aldrig kunne slette det, jeg havde gjort. I den nye by begyndte jeg at leve et mere enkelt og roligere liv, langt fra de fristelser, der tidligere dominerede mig. Hver dag var et lille skridt mod forløsning. Selvom jeg aldrig kunne glemme den kærlighed, jeg mistede, og den pris, jeg betalte, valgte jeg at prøve lidt efter lidt at finde fred. Dette er min historie, en advarsel til enhver, der føler sig fristet af et øjebliksbegær. Jeg håber, at du, der læser, reflekterer, før du tager et skridt, som du ikke kan fortryde. Forræderi sætter ikke bare spor hos andre, det ødelægger forræderen indefra og ud. Jeg lærte det på den hårde måde. Hvis du er nået så langt, tak fordi du følger denne historie. Lad denne oplevelse tjene som en lektion. Hvis du allerede har oplevet noget lignende, så læg din kommentar. Glem ikke at abonnere for at modtage mere effektfulde historier som denne.